Godt, så har jeg fået syet skråbåndene sammen. Jeg kan se, de ligger her og er syet sammen og presset til hver sin side. Og jeg er begyndt at sætte skråbåndet på. Det jeg har gjort, det er, at jeg har fundet midten af halskanten, for det er halsen, jeg er ved at sætte den på, og midten af skråbåndet, fordi så kan jeg køre ud til begge sider og sørge for, at jeg får holdt lige meget til. Fordi når man sætter et skråbånd på, skal man sørge for at holde skråbåndet lidt, stramme det lidt, så at man egentlig holder halskanten lidt til, fordi så undgår man, at den sidder og flaner. Hvis jeg bare satte dem på sådan her, så de lå lige efter hinanden, eller lige i den samme længde, så vil, når det bliver vendt rundt og bliver syet på, så er der en fare for, at det kommer til at trække. Så derfor så gør man det, at man lige trækker let i båndet, fordi det kan jo give sig. Og man skal passe på, at man ikke gør det for meget, fordi det skal jo heller ikke sidde sådan, så det sidder og buler, men bare sådan ganske let lige holde skråbåndet lidt til. Og nåler det fast. Godt, så er jeg ved at være ude ved lynlåsen. Og der er det jo selvfølgelig rigtig vigtigt, at skråbåndet bliver sat på i den samme højde. Så det vil sige, når jeg lyner min lynlås, så nytter det ikke noget, at skråbåndet sidder forskudt af hinanden oppe ved toppen af lynlåsen. Så derfor gør jeg det nu. Og det næste, glemte jeg lige, at det er en rullelynlås, der er sat i her, og den kan jo rulle ud. Og der er det vigtigt, at man sørger for, at den er rullet ind, så den ligger sådan her. Man må ikke rulle den ud, så den ligger sådan, fordi så bliver toppen af lynlåsen for synlig. Så om bagved med den, sådan der, så nu får vi besøg af en kat. Stoffet holdes let til igen, eller skråbåndet, og ligger her, sådan. Og nu skyder jeg lige mit skråbånd en lille smule ned, fordi jeg ved, at toppen af den anden side er en lille smule kortere. Så lægger jeg den til sådan der, så den ligger her, og så kan jeg lige folde op og se, hvordan den ligger. Og så kan jeg lige lave et kontrol, så jeg lige lynlåsen sammen. Der. Og så kan jeg folde mit skråbånd op sådan her, og se, at det ligger, kan I se, det ligger fuldstændig lige over for hinanden. Så linjerne løber over her. Så nu skal jeg syde det fast. Det, der så er rigtig vigtigt, det er, at skråbåndet, når det bliver vendt rundt, det bliver vendt rundt sådan her, og bliver vendt rundt en gang til, så er det jo vigtigt, at herfra og op til, hvor det kører rundt om stofkanten, at den er lige bred. Så derfor, når man syr, skal man sørge for at bruge kanten af trykfoden, at den ligesom kører langs med kanten af stoffet, så man får det samme mål hele vejen. Og nu snyder jeg så lige lidt i kanten heroppe for oven, fordi jeg ved, som jeg sagde før, at stykket er en lille smule bredere eller højere på den ene side end på den anden. Men jeg syr simpelthen, så kanten kører langs med. Og så sørger jeg for hele tiden at sy fra nål til nål. Og jeg kan se, at den ligesom sørger for, at stoffet ligger plan og kører langs med sådan der. Og så syr jeg simpelthen hele vejen rundt over til den anden side.